Jeg tænker, vi lige så stille begynder nu. Velkommen til vores webinar i dag på Sampleo, hvor jeg, som hedder Martin Lundberg Jensen og er direktør og arkitekt i Ampleo, vil fortælle lidt om Dynamics 365 CRM fra Microsoft, og mere præcist om nogle af funktionaliteterne og modulerne i salgsmodulet. Indledningsvis, ganske kort, vil jeg lige introducere os som virksomhed. Ampleo er et IT-konsulenthus. Vi arbejder fortrinsvis med Microsoft-produkter. Vi blev stiftet i 2018 og har især vores gang inden for lige netop Dynamics 365, som jo er en CRM-platform, blandt andet i hvert fald, og så Power Apps. Vi er på nuværende tidspunkt, skrivende stund, er vi 8 ansatte. Og det, der ligesom er mantraet, og det vi arbejder efter i Ampleo, det er, at vi vil gerne lave nogle IT-løsninger, men vi vil ikke bare lave én løsning, vi vil lave den rigtige løsning. Så vi bestræber os altid på at lige tage et spadestik dybere og se, om vi kan finde ud af, hvordan vi får lavet løsningen bedst muligt, i stedet for bare det første og det bedste. Udover det, så har vi også vores eget lille katalog af produkter, som jeg også meget gerne vil fortælle mere om, og jeg ved, at nogle af dem har vi også andre webinarer, der går igennem. Men vi har vores Ampleo Connector, som er et super smart, standardiseret integrationsværktøj, der gør det nemt og hurtigt at få sat integrationer op imellem forskellige IT-løsninger, herunder selvfølgelig blandt andet ens Dynamics 365 eller Power Apps. Så har vi vores eget lille Lightvex CRM-system, det kommer jeg også en lille smule ind på. Og så har vi en selvbetjeningsportalløsning, der også kører som en standardløsning. Og sidst men ikke mindst, så er vi jo i en tid, hvor ESG er der udvidet fokus på. Så vi har også en ESG-standardløsning, som man kan få sat op til at holde styr på ens ESG-regnskab. Så er der nogle fine billeder af nogle af dem, vi er på teamet. Det er selvfølgelig ikke det fulde blik, men det er nogle af dem, vi er her i virksomheden. Godt. Så er der vist ingen vej udenom, at vi også rent faktisk skal ned og snakke noget CRM. Helt indledningsvis, så når man hører Dynamics 365, så er det lidt forskelligt, hvad man hører. Men i Dynamics 365-modulet, der ligger der en sales-løsning eller salgsløsning. Der ligger Customer Service, så ligger der Field Service til, hvis man er tekniker, der kører ud hos kunden. Så ligger der Project Service Automation, som er til projektstyring, et stort modul til det. Og så er der også en marketingplatform bygget ind i, som godt nok efterhånden ligger lidt for sig selv ved siden af, også men stadigvæk er en del af Dynamics 365 CRM-platformen. Udover det, så findes der også Microsoft Dynamics 365 Business Central og Finance and Operations, hvilket i hverdagen kan skabe noget forvirring, når man snakker om Dynamics 365, fordi det er i og for sig helt særskilte moduler, der ligger helt for sig selv. Begge dele er ERP eller økonomisystemer, om man vil. Og i dagligdagen, der kan man let komme til at blande de ting sammen, men i dag, bare så der ikke er nogen, der sidder og tror, at det er noget helt andet, så kommer vi ikke til at snakke om hverken det ene eller den anden ERP-løsning. Det er der sikkert mange, der kan fortælle rigtig meget spændende om, men vores fokus her i Ampleo ligger fortrinsvis på selve CRM og Customer Experience-delen, som er det, vi har lidt til venstre i min slide, lige netop de her moduler. Og særdeleshed i dag, så har vi et fokus på salgsmodulet, men der er mange af de her ting, der går igen, hvis man kommer ind i nogle af de andre moduler og andre løsninger. Så hvis I lige hænger på et øjeblik, så kører jeg over og deler min skærm her. Sådan der. Godt. Det, jeg har fået åbnet her, er Microsoft, der har været flinke at give os et trial-miljø. Det skal siges, at når Microsoft er flinke at give en et trial-miljø, så har man fået samtlige moduler, og Microsoft nærmest har. De skal jo sørge for, at man kan se det hele. Så hvis I sidder og undrer jer over, hvorfor at i jeres eget interne CRM-miljø, at I ikke har helt de samme functions and features, så er det muligvis fordi, at de hører til i et andet modul. Det kan også sagtens være noget af det, altså lidt nyere komponenter, som man måske har valgt at få skjult i sit eget, så man først skal ind og slå til. Ræk endelig ud til mig eller en af mine kollegaer, hvis I gerne vil have uddybet lidt om at få nogle af de her features synlige i jeres løsning. Godt. Jeg tænker, de fleste nok har set enten Dynamics 365 CRM i en eller anden omfang tidligere. I sidder måske selv og arbejder med løsningen.
De kan jo igen se meget forskellige ud, afhængig af hvem der har sat det op, og hvor mange tilpasninger man har lavet. For det er jo værd at sige, at Microsofts Dynamics 365 CRM-løsning, en af de primære styrker ved den her platform, er, at den er umanerligt fleksibel at arbejde med. Det vil sige, at selvom det er et CRM-system, som Microsoft selvfølgelig har tænkt nogle arbejdsgange ind i og lavet en masse funktionalitet til, så er der en høj grad af frihed til at vælge at sige, om man gerne vil arbejde med Microsofts måde at bruge systemet på, eller man gerne vil tilpasse det og tilføje sin egen tilgangsvinkel til tingene. Det er jo i og for sig også hovedtemaet for invitationen i dag. Det er lige netop hele den her, hvad kan man sige, standardproces for Microsoft, hvor man kan gribe tingene lidt forskelligt an, afhængig af hvordan man arbejder. Så det vi står på nu, det er en tabel, der hedder Accounts, som er en helt standard tabel i Microsofts verden. Account, nu skal det siges, at vi kører demo-løsningen her på engelsk i dag, for sådan får man den som udgangspunkt for Microsoft, men man kan selvfølgelig også få den på dansk. Og den danske oversættelse af en account er måske ikke sådan en til en præcis, men det er firma. Jeg plejer som regel, når jeg skal have det på dansk, det første jeg gør der, det er at omdøbe det til virksomhed for firma, det er sådan et sjovt navn. Men accounts dækker, uanset hvordan man vender og drejer det, dækker over en eller anden form for virksomhed eller organisation, som man har et forhold til. Microsoft har igen været flinke i deres demomiljø her og give os en masse meget amerikanske eksempler på nogle virksomheder. Så har vi en liste over de accounts, jeg har i min løsning, og så kan jeg selvfølgelig klikke ind på en af dem for at åbne den op og se flere oplysninger om den enkelte virksomhed. Jeg tænker igen, de fleste her er bekendt enten med platformen i en eller anden størrelsesorden, så kommer det her nok ikke som nogen større overraskelse for jer. Til gengæld, så kan man sige, at der er jo mange forskellige måder, man kan arbejde med det her på. Og så er det altid de her demomiljøer, der så ikke gider at loade, når man endelig kører. Vi giver den lige et øjeblik til at vågne op her. Godt. Det er accounts. Udover accounts, så er der en svært relateret tabel til accounts, som hedder contacts. Contacts, som måske navnet og som hedder kontakter på dansk, giver nærmest lidt sig selv. Nu har vi accounts, der repræsenterer virksomheder. Så har vi contacts, der repræsenterer et eller andet, en person i en virksomhed, eller for den sags skyld uden for en virksomhed. Vi genloader lige vinduet her. Det er nogle gange ulempe med sådan nogle demomiljøer, så kan de lige finde på at godt pakkes væk og være lidt modvillige her. Sådan der. Så kommer vi ned på kontakterne. Så kontakterne er modsat en virksomhed, er selvfølgelig en konkret person, som kan have deres egen e-mailadresse, deres eget telefonnummer, og som man kan registrere sine egne kontakter på. Det giver i og for sig rigtig, rigtig god mening, og de fleste kan følge med her. Det skal siges, at både account- og contact-tabellerne er ikke eksklusive for Dynamics 365 eller Sales-modulet, eller for den til skyld Service-modulet. Accounts og contacts ligger også som standard i Power Apps. Det vil sige, at hvis man ikke har et behov for hele den fulde Dynamics-funktionalitet, så har man stadig muligheden for i en Model-Driven Power App, som det så fint hedder, at have adgang til account- og contact-tabellerne som standard. Det gælder også tabeller som aktiviteter, e-mails, møder og den slags ting. Det ligger også der. Så der er faktisk nogle af de her funktionaliteter, hvor man ikke behøver at have den fulde Dynamics-licens for at bruge løsningen. Der kan man klare sig med den noget billigere Power App-licens. Godt. Den næste tabel, jeg lige ganske hurtigt vil introducere her, det er så lead-tabellen. Og hvad er et lead så til sammenligning med en contact og en account? Et lead skal i Microsofts oprindelige måde at se tingene på, dække over en virksomhed og eller en kontakt, som vi kun har et indledende forhold til nu, eller måske faktisk i virkeligheden overhovedet ikke noget forhold til. Lead-tabellen er oprettet oprindeligt med den intention, at man kan bruge den til alt lige fra folk, der tilmelder sig nyhedsbreve, folk, der har deltaget i konferencer. Det kan også være ringelister, man indlæser, hvor den kontakt eller den virksomhed, der er på tale, overhovedet ikke ved, at vi som virksomhed har en interesse i dem endnu. Så leads
er, nu prøver vi at åbne en af dem. Her har jeg en liste af mine leads. Det her er som sagt helt standard Dynamics. Der er ikke rettet det mindste ved det endnu. Det er ren og skær Microsoft, og det er også deres demo-eksempler. Det er derfor, I kan se, at vi også er i Redmond, Washington lige nu på den her person, eller på det her lead. Så et lead modsat en kontakt og en account dækker over både virksomheden og kontakten på samme tid. Og det gør den ved, at på leadet, der er et topic. Topicet er i og for sig vores overskrift. Det er, hvorfor er det vedkommende står her. Det kan være igen deltaget i konference. Det kan være, at man har mødt dem, og lige at de har vist en eller anden overfladisk interesse i et eller andet. Så det er en helt grundlæggende, hvad er det, vi skal snakke om her. Så de efterfølgende felter hernede, der ligger så nogle forskellige oplysninger om kontakten i første omgang. Og det er lidt forskelligt, hvordan man vælger at bruge det, men som udgangspunkt, så kan man sige, så er et lead baseret på, at det er en enkelt person, vi enten har fat i, eller skal have fat i. Der kan selvfølgelig være undtagelser, men som udgangspunkt er det intentionen, at man kan have at gøre med det er en bestemt person, man er i dialog med her. Det kan selvfølgelig også rette sig løbende, hvis man finder ud af, om det i virkeligheden ikke er Ivan, jeg skal snakke med, det er hans kollega, så kan man opdatere det. Men mens vi er på lead-stadiet, så er det typisk en kontaktperson, en enkelt person, vi ligesom har en dialog med. Det er jo ikke ens betydende med, at vi ikke er interesseret i at vide, hvilken virksomhed det er, at Ivan Komaninski her er ansat i. Så der er selvfølgelig også mulighed for at angive oplysninger om den virksomhed, vi er i dialog med. Der er det jo igen lidt forskelligt, om man er meget kontakt, eller om man er interesseret i personen, Ivan, eller om man er mere interesseret i virksomheden. Det vækster nok lidt afhængig af, hvad for en type salg man arbejder med. Godt. Så den overordnede forskel på leads og accounts og contacts, det er, at lead-tabellen i første omgang er egentlig lidt en sammensmeltning af, hvad kan man sige, en person og en virksomhed. Det skal siges, der er også mulighed for at sige, at man laver et lead på en eksisterende kontakt. Hvis man nu kendte Ivan i forvejen, så kan man gå ind og finde ham inde i sin kontaktliste og tilsvarende, hvis man nu kendte virksomheden. Der er muligheden, men det er ikke den typiske approach for et lead. Leads, det er typisk en situation, hvor vi ikke rigtig ved så meget om vores kunde endnu. Det er først, når vi begynder at lære dem lidt bedre at kende, at vi typisk kommer til det. Arbejdsgangen med leads kan være meget forskellig. Nogle vil have dem som leads meget kortvarige, nogle vil have dem som leads relativt længe. Det afhænger egentlig lidt af personlige præferencer og hvordan virksomheden har valgt at arbejde. Overordnet set, så kan man sige, at den model, jeg plejer at anbefale, det er, at leadet er kun så længe, at dialogen ikke er særlig konkret endnu. Et lead er som formål tænkt til at skulle være den her lidt meget lette tabel, meget lette data, hvor vi ikke behøver at have så meget på dem endnu. Vi ved ikke rigtig helt, om det her er nogen, vi skal have et samarbejde med på nuværende tidspunkt. Det er helt overfladisk. Vi har ikke haft nogen konkret dialog. Hvornår går man så videre og qualifier, som man kalder det, sit lead? Men igen, det er der ikke noget entydigt facit for. Men den generelle model, vi plejer at anbefale, det er at sige, lige så snart dialogen begynder at blive lidt mere konkret, man begynder at snakke et bestemt behov, så er det giver mening at qualify sit lead. Og hvad dækker qualify et lead så over? Jamen altså, lad os da trykke på knappen, så finder vi ud af det. Når et lead bliver qualified, så er det igen, at vi er kommet noget længere ned i vores salgs pipeline. Nu er der en mere konkret dialog med Ivan i det her tilfælde. Nu begynder vi at gerne vil arbejde lidt mere med dem. Nu går den så ind, og det igen, Microsoft har lavet en masse fin demodata. Det er så, den siger, Northwind Traders siger den så, at vi kender faktisk dem i forvejen. Så kan vi vælge, den vil også sige hernede, hvis vi kendte Ivan, det er sådan en dubletkontrol. Så nu siger vi, at vi har ingen grund til at oprette virksomheden igen. Så vi siger Northwind Traders, der bruger vi bare den, vi kender i forvejen, og så går vi videre. Fordi det er det, der sker, når vi qualifier et lead. Et lead bliver i og for sig til 3 forskellige ting på det her tidspunkt. Et lead bliver først og fremmest selvfølgelig til kontakten Ivan, fordi nu er han kommet lidt længere i processen, så nu vil vi godt vide, at Ivan selvfølgelig findes som kontaktperson i vores system. I samme omgang, hvis vel at mærke ikke, at virksomheden fandtes i forvejen, så opretter den også virksomheden som en account i account-tabellen.
Og sidst men ikke mindst, så opretter den en opportunity på den account og på den kontakt, som vi lige har fået oprettet. Det vil sige, at vi er nu kommet lidt længere i processen, og nu arbejder vi i Opportunity-land. Jeg beklager, at det går lidt langsommere, end jeg gerne ville i den her demo, og det er desværre ulempen ved at have fået sat sådan en trial op fra Microsoft, det er, at de ikke altid lige har de ressourcer, de skal bruge, så nogle gange går det lidt langsomt. Det gør det selvfølgelig ikke i ens egne systemer, der skulle det gerne køre i et lidt højere tempo, end vi ser her. Men det er der om ikke andet lykkedes. Så det vi kan se her, det er, at nu er vores lead blevet kvalificeret. Det vil sige, at vi er kommet lidt længere i processen. Nu vil vi godt arbejde lidt mere intensivt med vores opportunity her. Så nu er Ivan blevet til en kontakt i mellemtiden. Leadet ligger selvfølgelig stadigvæk nede bagved. Nu er den bare blevet gjort inaktiv, for nu er vi jo ikke længere interesseret i at arbejde med leadet. Hvis vi havde skrevet nogle mails og haft noget aktivitet på vores lead, inden det kommer over, så bliver det også automatisk flyttet over på både Ivan og på den opportunity, vi arbejder med, og selvfølgelig derigennem også vores account. Så alting flytter med videre, så når vi ryger over i opportunity-niveau, så er det fordi, vi har ramt et punkt, hvor vi siger, nu er vi kommet længere i processen. Der kan vi også begynde at tage lidt mere stilling til, hvad er deres budget, hvad er det for, igen vi er i dejlige amerikanske dollarverden her, hvornår regner de med at købe, og alle den her slags ting og sager. Så her er vi mere inde i en proces, hvor vi arbejder lidt mere intens med kunden. Det er også herinde, hvor vi først og fremmest skal begynde at tilknytte det produkter, og hvis vi ved det, altså rent faktisk opstille et tilbud. Det er jo ikke alle, der vælger at bruge den model. Men vi har muligheden for at gå herind og sidde og tilføje produkter og lave quotes, og altså rent faktisk sende kunden et konkret tilbud via nogle Word-skabeloner, man selv kan sidde og sætte op. Jeg vil ikke gå så meget i dybden med det lige i dag, fordi nu var det ikke den del, vi skal ned i, og det er jo ikke alle, der arbejder med quotes, men man har muligheden for herinde at sidde og sammensætte et konkret tilbud, hvilket understøtter lidt det, jeg sagde før, med at på lead-niveau, der er vi et stadie i processen, hvor vi ikke rigtig helt har fat i kunden og hvad de gerne vil endnu. Men lige så snart vi begynder at få noget konkret interesse og ved, hvad det er for nogle ting, de er interesseret i, jamen så er det, vi kommer herover, og så er det datamodellen bliver lidt mere kompliceret. Der er det også, vi har mulighed for at arbejde videre med vores tidslinje her, hvor vi kan have forskellige stadier. Qualified-fasen var vores lead. Nu er vi i develop-fasen. Nu skal vi begynde at finde ud af præcis, hvad er det, de kan. Vi skal måske begynde at finde ud af, hvad er stakeholders. Vi skal måske begynde at finde ud af, hvem er det, vi konkurrerer om i det her tilfælde for at få kunden, sådan så vi ved, hvordan vi bedst muligt kan tilpasse vores tilbud. Så kommer der senere en propose-fase. Det skal siges, det her er jo alt sammen også noget, man typisk tilpasser den enkelte virksomhed. Det her er bare Microsoft standard udgangspunkt. Man plejer selvfølgelig at tilpasse den her proces til den enkelte virksomhed. Men der kan man komme igennem propose-fasen, hvor det er mere, nu er vi rent faktisk ved at sende et tilbud til kunden. Og afslutningsvis kan man sige, hvis vi er så heldige, at kunden viser noget interesse, så kan vi komme over i fasen, hvor vi lukker aftalen og får skrevet kontrakt osv., eller hvordan vores proces nu er, når der først er indgået en aftale. Hvorefter selvfølgelig, at man kan sige, så er opportunityen close as one. Så leadet blev qualified, det betyder, at vi gik videre i den mere konkrete salgsproces. Opportunityen bliver lukket ved at være close as one eller lost, hvor vi regner ud, eller hvor vi får med, om vi har vundet eller tabt den konkrete opportunity. Hvis vi lige prøver at gå lidt ud i opportunity-listen her, så har vi vores forskellige åbne opportunities, og hvis vi klikker op en gang her på dashboardet, mens vi lige venter i spænding på det, så kan man sige, jeg vil egentlig hellere lige på det der dashboard, der har Microsoft jo også været flinke at lave forskellige dashboards af forskellige arter, som man selvfølgelig også selv kan passe. Men der kan jeg se, der er min pipeline hernede med, jeg har nogle i qualify-stadiet, jeg har nogle i develop, jeg har nogle i proposed. Helt klassisk pipeline-styring, der er ikke noget rocket science i det. Det er her, hvor vi ser på, hvor meget værdi har vi reelt liggende i vores pipeline på nuværende tidspunkt. Der står også noget om, hvad for nogle kunder har jeg lavet opportunities på, jeg rent faktisk har lukket. Igen, alt det her kan sidde og tilpasses. Men der kan jeg se i virkeligheden, hvor meget ligger der i min pipeline. Så opportunity-delen er typisk der, hvor man i Microsoft standardoptik kigger på, det er der, hvor man rent faktisk måler på sin pipeline. Det er der, hvor dialogen er konkret. Lead-tabellen derimod er mere tænkt løst. Det vil sige, at vi har ikke måske så stor viden om, hvor
hvor meget værdi de har, for vi ved ikke rigtig, hvor interesserede de er, og hvad de er interesseret i. Der er også et andet dashboard her, der er den lidt større, der kan vi også se målsætninger og så videre. Så det er den samme graf her igen. Den her, hvis bare for på tværs af alle sælgere. Godt. Så lead-tabellen er igen, den kan dække over mange forskellige stadier i salgsprocessen. Der er mulighed for at angive også noget om, hvor varme eller hvor kolde de enkelte leads er. Det er alt sammen informationer nu. Igen, den står heroppe lige her som standard. Der står, hvor er leadet fra. Det er kommet via noget advertisement. Det kan også være, at det er en telemarketing-kampagne, der er kørt, hvem ved. Så det her er i virkeligheden en tidlig stadie endnu. Så den typiske model, og der er jo igen forskelligt, hvordan man bruger det, men den typiske model er, at man siger, på lead-niveau, at vi ikke rigtig begyndt at måle på den enkelte lead, hvor meget kan vi tjene på dem, hvad er omsætningspotentialet på den her, for det ved vi ikke endnu, det er i virkeligheden for tidligt, det er svært at regne på. Det man typisk i stedet for ser, det er, at man måler på, hvor mange leads har vi på tværs af forskellige områder, så kan man også måle på, hvor mange har vi, der er varme, hvor mange der er kolde, hvor langt er de egentlig i processen, sådan så vi har en formodning om, hvor mange af dem bliver på et eller andet tidspunkt til opportunities. Men det er den første del af en salgsforløb, hvor det er sværere at måle på værdien af den enkelte, for vi ved virkeligheden ikke nok om den nu. Det var lige sådan en ganske hurtig indflyvning til Microsofts måde at arbejde med leads og opportunities, accounts og contacts, helt som standard. Men så er det jo igen, som sagt, at Microsoft har jo trods alt sagt, vi har nogle modeller, vi sådan set egentlig synes, at det er sådan, vi mener, at CRM-system skal være. Men der er ikke nogen, der har sagt, at det er nødvendigvis sådan, man selv skal arbejde med det. Det ligger jo også lidt i den invitation, når vi skulle snakke, hvorfor skal man så bruge leads, og hvad er alternativet? Man kan sige, alternativet til at arbejde med leadsen, det er at sige, den tabel vil vi slet ikke tage udgangspunkt i. Vi arbejder i stedet for direkte med accounts og contacts. Det vi i stedet for gør, det er, hvis vi lige prøver at finde en account i vores løsning, men det er, at vi siger, at hver gang vi har en virksomhed med en vis, hvor vi forventer, at vi skal arbejde noget med dem, men så opretter vi dem direkte med det samme som account i systemet i stedet for. Der kan I se, der er forskellige muligheder her. Der er en her, der hedder prospect. Der kunne vi også godt have en, der hedder lead. Så man kan sige, at vi har mulighed for at sætte en relationship type på vores accounts i stedet for. Så har vi muligheden for, i stedet for at have alle vores data samlet i den samme tabel, så kan vi selvfølgelig filtrere efter, om vi vil se nogen, der er kunder, nogen, der har aktive opportunities, eller nogen, der er lidt tidligere i forløbet. Fordelen ved den model er jo, at vi kan rent faktisk have flere kontakter tilknyttet vores account. Så hvis vi kommer ind på et punkt, hvor vi rent faktisk har behov for at registrere flere kontakter og flere oplysninger og gerne vil samle vores data, så kan der være et argument for at sige, så spring lead-processen helt over. Man kan sagtens køre sin pipeline og sin salgsproces på leads ved at køre dem direkte ind i account-tabellen i stedet for, og så bruge accounts og contacts. Der kan vi, som vi også så, gå direkte ned så lave en opportunity det sekund, at vi gerne vil arbejde lidt mere intens med salgsprocessen, i stedet for at udelukkende at have data her. Og så ved jeg godt, så har jeg sikkert forvirret nogen, og det kan jeg egentlig også godt forstå, fordi hvorfor skal man så have leads, hvis man har en account-tabel? Hvad er pointen med at have en lead-tabel i det hele taget, hvis vi bare kan oprette dem som accounts? Og jeg ved, jeg har også kollegaer, som er stor fortaler for at sige, at vi har bare en tabel, der hedder accounts, og så segmenterer vi dem efter en relationship type og siger, at nogle er kunder, nogle er lidt længere i processen, og nogle er ikke så langt i processen, så har vi et samlet billede til det hele. Og det kan også absolut give give rigtig god mening for rigtig mange. I vores egen Amplio CRM-løsning, som er et alternativ til Dynamics, et mere forsimplet CRM-system, der arbejder vi som udgangspunkt nemlig kun med den ene tabel, eller de to tabeller, der er altså accounts og contacts. Der har vi som udgangspunkt ikke lavet en separat lead-tabel, fordi igen vi holder os til et mere simpelt design i den løsning, fordi den lige netop er bygget til at være ikke så omfattende og ikke så komplekst, som Dynamics helt bestemt kan være. Der er rigtig meget god værdi at hente i Dynamics, men det er også en løsning, der er lavet til at kunne rigtig, rigtig mange ting, og det er ikke alle, der har behov for det.
Hvorfor skal du så bruge leads? Det er der heller ikke nogen, der siger, du skal. Men det, der er argumentet for at bruge en lead-tabel, det er, hvis man ønsker ikke at få rodet alt for meget data ned i sin account-tabel, hvis man gerne vil bevare lidt mere struktur der, eller hvis man i sin lead-tabel foretrækker et lidt mere simpelt, lidt mere indledende datamængde. Igen, vi har mulighed for at koble relativt mange oplysninger sammen i en enkelt tabel. Det er virksomheden, det er kontakten på samme tidspunkt. Det er lidt hvad kan man sige, mere forsimplet at starte i den her proces. Det er jo meget forskelligt med, hvor mange leads man arbejder med. Hvis man kun arbejder med relativt få leads, fordi ens salgsproces måske typisk er orienteret omkring for eksempel netværk, at når man endelig får nogle nye leads, så har man måske ikke så mange, til gengæld er de måske relativt langt henne i processen, når man får fat i dem. I den situation, der synes jeg helt bestemt godt, man kan argumentere for, at der giver det ikke mening at bruge en lead-tabel, fordi så kan vi lige så godt forsimple vores proces og gå direkte ned i accounts og contacts og lave opportunities direkte den vej. Til gengæld, vi er selv et eksempel på det, hvis man har relativt mange leads, man skyder ind i systemet, som man måske lige så hurtigt skyller ud igen, eller har behov for at rydde ud i, fordi de var der kun lige kortvarigt. Det var måske en ringeliste til en telemarketing, man gerne vil have ind. Det kan være, at det var deltagere ved et webinar som eksempel. Det er måske nogen, hvor man får relativt mange leads ind, men hvor kvaliteten i den første del af processen er meget lav, det vil sige, at der er en ret stor del af det, der ryger ud igen, så er det måske ærgerligt at have brugt en masse krudt og en masse data på at sidde og loade virksomheder og kontakter ind, som kun lever i ens system meget kortvarigt. Det er i min optik en af de helt oplagte værdier ved at arbejde med leads i en separat tabel i sit CRM-system. Det er, at man har behov for at holde det rimelig simpelt, rimelig orienteret mod salgsprocessen. Altså vi arbejder med store kvantiteter her, men også hvor vi hurtigt kan disqualify dem, hvis de siger, ej, ved du hvad, jeg deltog i det her, men jeg er faktisk ikke interessant som kunde. Eller man selv så får fat i dem og kommer frem til, der er i virkeligheden ikke nogen konkret mulighed for, at vi kan hjælpe dem i den situation, de står med. Men så er der ingen grund til at bruge mere krudt på dem. Så er det en hurtig disqualify, så er de gemt væk. Man har selvfølgelig stadigvæk sin liste over, for nogle leads, man har disqualified. Men så har man en simpel liste, hvor man har de oplysninger, inden det behøver at komme videre i processen, hvor man skal tage stilling til mange flere ting. Igen som eksempel, nu har vi rent faktisk adresseoplysninger og så videre på en virksomhed her, hvilket jo ikke engang er nødvendigt. Men når vi først kommer over i accountland, vi måske også gerne have CVR-nummer på. Det kunne man også godt forsvare her på et lead. Vi måske gerne begynde at have nogle flere oplysninger om virksomheden, sådan noget som altså deres omsætningsstørrelse, deres antal medarbejdere, alle mulige ting og sager, som måske begynder at være vigtige at få sat på, når vi kommer længere. Her der kan vi holde det relativt simpelt. Det er måske i virkeligheden bare virksomhedens navn, et CVR-nummer og et telefonnummer og en hjemmeside, vi starter ud med. Tilsvarende på kontaktpersonen, vi har måske ikke behov for at have så mange oplysninger på vedkommende endnu. Det er i virkeligheden, at vi ved, hvem er det, vi snakker med, hvad er deres rolle i virksomheden, og hvordan får vi fat på dem. Det er en måde at holde salgsprocessen relativt simpel tidligt i processen. Hvis man bruger rigtig meget input data, får rigtig mange mennesker, man potentielt set kan snakke med, enten fordi man får det fra eksterne systemer, eller fordi man selv sidder og opretter lister af virksomheder, man tænker er interessant at komme i gang med, men så er lead-approachen en rigtig god løsning. Mens hvis man arbejder i en mere forsimplet verden, hvor man ikke genererer store mængder data, der er det måske tilsvarende den anden vej unødvendigt besværligt at skulle forholde sig til en tredje tabel med data, der ligger der også. Så det er sådan helt overordnet, hvad kan man sige, hvordan man arbejder med leads, accounts og contacts som standard i Dynamics som CRM-system. Hvilken vej man vælger at gå, det er der ikke noget entydigt svar på. Vi har i Amplio selv valgt at gå, som sagt, med den standardiserede model. Vi har tilpasset den med en masse felter, som vi synes er relevante, og tilpasset lidt i arbejdsgangen og processerne. Men vi arbejder med leads igen, fordi vi relativt ofte har nogen, vi har en meget kortvarig dialog med at finde ud af. Der er måske ikke rigtig mere at komme efter her.
så går vi videre. Til gengæld, lige så snart vi begynder at gå ind og snakke behov hos den enkelte kunde, hvad er det, vi kan hjælpe dem med, så trykker vi på Qualify-knappen, og så har vi allerede fået oprettet alt det. Fra den positive side, så betyder det også, at vores accountliste og opportunity-liste er noget mere ren, og det giver os en pipeline, hvor vi om ikke andet ved, at det, der ligger i den, er kvalitet. Til gengæld kan man også sige, at det man så skal holde styr på, det er, nu er der ikke lagt felter på den her visning her, men typisk kan man sige, har man jo også et behov for at følge op i hvert fald på nogle af sine leads. Det er klart, hvis man både har leads, man skal huske at følge op på, og opportunities, man skal huske at følge op på, så skal man ind og kigge i 2 lister, hvor alternativet er, hvis man har fået opportunities på det hele, så har man kun én liste. Til gengæld kan man også vende den rundt og sige, hvis man arbejder med opportunities og leads hver for sig, så kan man sige, at til enhver tid må opportunity-listen være ens vigtigste arbejdssted som sælger, eller hvis man arbejder med salg. Herinde, der har vi rent faktisk, der har vi jo dem, altså der er endda nogle ret høje probabilities på nogle af dem her, der har vi dem, der er ret langt i processen. Det er dem her, vi skal sikre, de må i hvert fald ikke blive glemt. Vi skal selvfølgelig heller ikke glemme vores leads, men hvis man sidder og skal følge op på nogle ting, så er den typiske arbejdsgang i hvert fald den, jeg vil anbefale, det er at fokusere på sine opportunities først og sige, har jeg fulgt op på dem? Er jeg med på alt det, der skal laves her? Og når jeg har taget mig af mine opportunities, som jo altså er dem, der er en noget større chance for at have succes med, når man er færdig med det, så kan man gå videre til sine leads. Der kan man sige, hvis vi havde det hele blandet sammen i en liste, selvfølgelig kan du sætte nogle prioriteter på, og alt muligt andet, men det giver måske stadigvæk et sværere overblik at vurdere, hvad i min pipeline her, hvad min opportunity-liste er rent faktisk er ret vigtigt, jeg får fulgt op på. Igen, der er rigtig mange veje til at løse de samme problematikker i Dynamics som platform, hvilket jeg synes er en af de helt fantastiske ting ved at arbejde med det her. Det er, at der ikke er en rigtig måde at gøre tingene på. Det afhænger af den enkelte virksomhed og hvordan man har valgt at arbejde. Det eneste, jeg vil sige, man skal huske at tage højde for, det er, at når man vælger en standardløsning fra Microsoft, for den sags skyld, en hvilken som helst standardløsning, Microsoft har en betydelig fleksibilitet i deres, det er, man skal bestemt tilpasse løsningen til at være sig selv, men begynder man at vride og flå for meget i, hvordan løsningen trods alt er tænkt, så risikerer man senere at rende ind i problematikker med, at det bliver sværere at få lagt nye opdateringer på. Det bliver måske sværere at få nogle af de her nye koncepter og idéer, Microsoft indfører i CRM-løsningen, hvis man har, hvad kan man sige, gået alt for langt ned af at vride rundt i, hvordan, hvad kan man sige, standardfunktionaliteterne er lavet. Man kan sagtens gøre det på sin egen måde, man skal bare helst ikke lave alt for meget om i et eksisterende flow. Der vil man i hvert fald hurtigt rende ind i udfordringer. Igen, når du køber Microsoft Dynamics, den kommer med en licens, som også, det vil ikke sige, det er verdens dyreste licens, men den er der om ikke andet dyrere end Power App-licensen til sammenligning. Hvis man står i en situation, når man skal have en CRM-løsning, så skal man nok spørge sig selv og sige, får jeg værdi ud af den løsning, Microsoft leverer til mig? Hvis man starter med hele Dynamics og et eller andet sted, man bruger altid lidt tid på at skrælle nogle af de ting væk, man ikke skal bruge. Det er uundgåeligt, det er lavet som et system, der skal ramme mange, så derfor vil der også være funktioner og features, der ikke er relevante for den enkelte. Det er klart, det kan man skjule væk og gemme væk, så man ikke skal forholde sig til det. Det er jo glæden ved en platform, der er så fleksibel, som den er. Men hvis man sidder i en situation, hvor man tager sig selv i, at... et øjeblik, jeg skal lige se her. Undskyld afbrydelsen. Jeg skulle bare se, om der var kommet nogle spørgsmål ind i chatten imens. Hvis man tager sig selv i at sidde i en situation, hvor man faktisk begynder at skrælle mere og mere væk af sin Dynamics-løsning, man bruger faktisk relativt lidt af den, så er man måske faktisk i virkeligheden meget bedre tjent med at tage fat i os og kigge ind i en Amplify CRM-løsning, hvis man nu godt kan lide Microsofts platform, men der er bare for mange features, som man ikke rigtig skal bruge, så man får ikke rigtig værdi ud af sin fine Microsoft-licens. Så er det, at vi har vores Amplify CRM-løsning som et rigtig gyldigt alternativ til at få en god, stærk platform med en god basis CRM-løsning, men uden at man kommer ud i alle de her meget fine funktioner, Microsoft har. Det er altid en evaluering at se på, får jeg værdi af det her, eller skal jeg overveje et alternativ? Vil jeg starte med meget, der er bygget op og pille fra, eller vil jeg starte med noget simplere og bygge på det, der mangler?
Det kan man gribe an meget forskelligt, og det vil vi rigtig gerne snakke med jer om, hvis der er noget behov for at få afstemt, hvad er den bedste løsning videre for mig. Der er det bare rigtig svært at vide, hvis ikke man har en vis erfaring på området, og sige, hvordan kan man bedst komme videre her. Godt. Jeg kan ikke se, at der er dukket nogen spørgsmål op ude i... Jo, der kom et spørgsmål her. Jamen, så tager vi lige det. Der bliver spurgt ind til Outlook, og det er et rigtig godt spørgsmål. Det er jo, Microsoft har jo heldigvis både Outlook og Dynamics, og det gør, at integrationen imellem de to systemer fungerer rigtig fint. Så som standard, der kan man sige, at kontakter kan synkronisere helt standard ned i ens kontaktliste i Outlook, hvis man vel at mærke sætter den op til det. Man behøver ikke. Det vil sige, at alle mine kontakter kommer ned. Jeg får alle de oplysninger. Tilsvarende, hvis jeg har appointments, altså møder, så kan det også synkronisere ned i min kalender, og så kan jeg se, at jeg har det møde med den kunde. Så skal jeg ikke ind i mit CRM-system for at se, at jeg har det. Telefonopkald ligger dog stadigvæk i løsningen her, men tilsvarende e-mails, jeg sidder og sender herfra, ligger altså også nede i min indbakke og min udbakke nede i Outlook. Og hvis jeg laver task, så kommer der også reminder på der. Hvis man ren og skær i sin lead-liste eller sin opportunity-liste bare sætter nogle deadlines på, så er der som standard ikke noget, der kommer ned i ens Outlook-kalender den vej fra, eller kommer op som et task eller reminder nede i Outlook. Men det er jo blandt andet nogle af den slags ting, vi hjælper med. Man kan jo sagtens få sat op og sige, nu er du ved at nærme dig deadline på den her opgave, at den så opretter en task inde i systemet, som så kommer ned i din Outlook med en reminder. Så det kan man i allerhøjeste grad. Der er en rigtig, rigtig tæt forbindelse. Jeg kan desværre ikke så godt vise den lige i dag, fordi det kræver man for at have sat en særskilt Outlook til det. Men der er en indbygget komponent, både til at man kan sidde og se sine kontaktoplysninger fra CRM-systemet direkte ned i sin Outlook, når man får en mail fra en kontakt eller et lead for den sags skyld, man kender. Man kan også se aktive opportunities, man har i gang. Og igen, som sagt, så kan man få alle sine aktiviteter ind. Så hvis jeg får en mail i min Outlook fra Ivan, og jeg gerne vil have den koblet op på min opportunity, så kan jeg bare gå ind i mit CRM eller min Outlook, åbne den lille Outlook-app op, der er til formålet, og så vælger jeg at sige, at den her mail vil jeg gerne knytte op på min opportunity, og så bliver den også automatisk tilknyttet selvfølgelig den kontakt, der har sendt mailen, og når den er knyttet op på den kontakt, der har sendt mailen, så kan man også se det inde på virksomheden, for der får man det samlede overblik over al kommunikation på tværs af forskellige medarbejdere. Tak for spørgsmålet. Godt. Fantastisk. Jeg tror også, at vi er ved at nærme os afslutningen på dagens webinar. Det er en hurtig indflyvning og lige en hurtig gennemgang af salgsmodulet. Der er jo som sagt også både mulighed for at køre field service, kundeservice, plus alle de her andre forskellige moduler. Der vil jeg så gøre lidt reklame for vores webinar, der kommer her om en lille måneds tid. Hvis ikke jeg husker helt galt, man kan finde det inde på vores hjemmeside, ampleo.dk, inde under viden. Der står listen af både vores afholdte webinarer, som man kan se en optagelse af, hvis man synes, det er spændende. Og så kan man også se, hvad for nogen der kommer. Men her om en lille måneds tid, jeg tror en gang i anden halvdel af februar, holder vi et nyt webinar, hvor jeg igen vil fortælle lidt om, hvad er det, der er muligheder for at tilpasse den her platform? Hvad er det for nogle muligheder, man kan når man ikke bare arbejder med CRM, men også det, vi i gamle dage plejede at kalde XRM, altså hvor det er styring af data på alle mulige andre områder. Der kan jo blandt andet nævnes muligheder som at køre tidsregistrering. Det må jo siges at være op i tiden med ny lovgivning om, at alle nu skal tidsregistrere. Så man kan køre tidsregistrering, man kan køre kørselsregistrering, man kan registrere medarbejderinformationer, man kan have produktkataloger. Der er enormt mange muligheder. Det vil jeg snakke lidt mere om der. For nu vil jeg lige så stille slutte af. Hvis der er nogle afsluttende spørgsmål, så skriver I bare det ud i chatten. Så skal jeg svare på dem. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak for opmærksomheden i dag. I er selvfølgelig meget velkomne til at række ud til mig eller en af mine kollegaer, hvis I har opfølgende spørgsmål, eller hvis I har behov for, at vi kommer forbi til en snak om, hvilke muligheder I har i jeres CRM-platform. Ja, det ser ikke ud som om, at der dukker nogle spørgsmål op, så
er det bare at sige tusind tak for nu, og fortsat god dag til alle. Vi snakkes ved, og tak fordi I lyttede med.